Velkommen til MarketTimer.dk. Det er nu blevet starten af uge 43. Det er mandag formiddag faktisk i uge 43, og jeg vil lige give et hurtigt overblik over markederne, sådan som de har set ud den seneste tid, og hvad vi muligvis kan forvente os her i den kommende tid. Det som vi skal kigge på allerførst, det er, hvis vi lige kigger her, det danske marked. Vi kan lige prøve at tage det danske marked op her først. Skal vi lige have det rettet til, sådan der. Her kan vi se det danske CAP-indeks. Og hvis vi kigger på det, så det er ved at være en måneds tid siden, at jeg har lavet videoen her sidst. Og dengang sagde jeg, at jeg mente, at der burde være noget mere optur i opturen, hvis man kan sige det på den måde. Og det har jo vist sig at holde nogenlunde stik. Det er i hvert fald steget flot. Jeg sagde sidste gang, at jeg var lidt skeptisk, men at alle grafer sådan set sagde, at vi skulle opad. Og det er de jo gået. Vi er lige nu i vores her i dag mandag morgen i 6:46, hvilket er en ganske fin stigning. Vi har vores weekly up. Vi har vores weekly up, som er i plus, og vi har vores DMI oscillator, som også ligger rigtig fint i plus her. Så alt i alt, og jeg skal lige sige, at det her det er på ugebasis, alt i alt ser det her jo rigtig fint ud, og Danmark er rimelig fortrøstningsfuld over. Hvis vi lige prøver at kigge lidt på de underliggende grafer, som jeg lige viste før, så har vi her vores 120-dages HOS-indeks, det vil sige, hvor stor en procentdel af markedet, der ligger over deres eget 120-dages glidende gennemsnit. Og den ser vi altså her være stigende op imod 80, og det vil sige, det lader til, at den ikke rigtig kan komme under 60 her, eller i hvert fald den er bounced op herfra de sidste par gange, så alt i alt ser det ganske fornuftigt ud. Hvis vi tager det 55-dages HOS, jamen så er den også stigende. Den er op mod 80, men vi kan se de sidste gange, at den er steget, jamen så er den altså røget et godt stykke over 80, og nogle gange faktisk også over 90. Så alt i alt ser det også godt ud, og vi skal jo lige huske, at det her det er jo altså i en periode med som du med garanti har fulgt med i, alt det her rod i USA med gældsloft og budgetforhandlinger osv. osv., og i store træk er det egentlig en forfærdelig sum, de sidder i derovre. Jeg læste sågar her, at Kina jo er temmelig interesseret i at få fjernet noget af verdensøkonomiens afhængighed af dollars, hvilket er forståeligt nok. Der er flere store olieproducerende lande, der begynder at tænke i alternative betalingssystemer, sådan at dollar ikke er den verdensomfattende afregningsenhed for olie. Og alt i alt så er det jo noget, der bare er med til at forværre situationen, eller i hvert fald vise, at USA er lige på vej mod, om ikke afgrunden, så i hvert fald en situation, hvor de på ingen måde kan påstås at være en stormagt længere. Måske militært, så længe de betaler deres regninger til lønninger osv., men der er ingen tvivl om, at rent finansielt, der har de fået nogle enorme ridser i lakken. Jeg så lige, Kina sågar havde nedgraderet, hvad de mener om dem, sådan kreditmæssigt. Så Kina ser dem ikke som et supersikkert papir længere. Men det var lige tilbage til Danmark her. HOS-indekset er også flot stigende. Og vi har vores FH-indeks, det vil sige, hvordan ligger de enkelte aktier i forhold til deres eget 50-dages glidende gennemsnit. Og der kan vi se, der har vi også lige været nede i et par hug nedad her, men lige nu peger pilen altså opad. Så alt i alt har vi altså både vores lange HOS, vores korte HOS og vores FH-indeks, som alle sammen peger opad, samtidig med, at trenden er intakt. Vi kan lige prøve at tage den på dagsbasis her. Jamen så kan vi se, at selvfølgelig vil der nok komme et lille tilbagefald mod nogle af de kortere glidende gennemsnit, men alt i alt ser alle indikatorerne altså rigtig pæne ud. Alle de lange glidende gennemsnit ligger fint lined op hernede under kursen. Der er i hvert fald ikke noget, der lige umiddelbart peger på noget helt katastrofalt. Og når aktiekurserne så opfører sig, som de gør i forbindelse med alt det her rod i USA, jamen så må vi gå ud fra, at der er en forholdsvis stor optimisme bagvedliggende. Jeg tror, der er rigtig mange finansfolk, der er rigtig bekymret for situationen, men så længe toget det bliver ved med at tordne derudad, og det hele bare stiger, jamen så er det jo, vi godt vil være med på vognen. Lad os prøve at gå videre og kigge på det norske indeks. Hvis vi lige tager ganske kort, så Norge er i nogenlunde samme situation.
Det hele blæser opad her. Vi har et weekly ops. Den har godt nok lige været nede en tur, men den er røget op igen. Og vi har vores DMI-oscillator. Den ser ikke helt så godt ud som den danske, men den er over 0, og vi har vores DMI-stochastics hernede, der er stigende. Så alt i alt er der ikke noget at beklage sig over der. På dagsbasis kan vi også se, at den opadgående trend har ikke været lige så stejl, kan man sige. Men vi laver højere toppe og højere bunde, og så kan vi jo ikke forlange meget mere. Hvis vi lige kigger på de underliggende charts her for Norge, så har vi igen. De brager ikke lige så højt opad som i Danmark, men dog er den stigende her på indekset, så det er fint nok. Den ligger over de 60. Det er ikke sådan dramatisk dårligt. Vi har vores H-indeks, det korte på 55. Det stiger også opad. Hvis man vil gå så langt, så kan man reelt sige, at den laver stigende bunde og stigende toppe på H-indekset. Det vil jeg ikke lægge for meget i, hvis jeg var jer. Så begynder vi sådan at muligvis at se mønstre, hvor der ingenting er. Men i hvert fald, så ser det fornuftigt ud. Og vi har vores FH-indeks, som faktisk har været nede i minus. Det vil sige, gennemsnitsaktien... Nej, undskyld, den har ikke været i minus. Den har været lige tæt på 0. Det er mig, der lige ser forkert. Den har været ganske tæt på, at gennemsnitsaktien var nede og rører ved sit eget 50-dages glidende gennemsnit. Og nu er den så braget opad derfra. Den er lidt i sådan en negativ udvikling her i Norge. Og jeg er ikke... kan man sige, Norge er lidt svag på det her område. Men den her stiger... De både kort og lang H-indeks stiger, og kurserne ser fornuftige ud. Så heller ikke her er der noget egentlig at sætte en finger på. Det tegner også til videre opture. Så kigger vi på Sverige, for lige at lave samlingen komplet. Og nøjagtigt samme billede, det hele stiger. Vi har weekly op her, som er i plus. Og så har vi en oscillator, som... lige sniger sig op over plus her. Den er altså ikke, den er ikke imponerende fantastisk, men den er der. Og det betyder, at vi sådan officielt er i et bullmarked, både på vores lange og korte model. Hvis vi kigger på vores underliggende grafer, hvis jeg lige kan få dem frem her, sådan der, så har vi den lange hose her for Sverige, den ligger over 70. Det er fint, den er stigende. Det gør, at størstedelen af investorerne er glade. De aktierne har sådan over et halvt års snit ligget i pænt stigende trend og ligger for næsten 80% af vedkommende over deres eget halvårsglidende gennemsnit. Det korte stiger også fuldstændig som i Danmark og Norge, og FH-indekset for Sverige har faktisk, det er ikke engang tæt på 0, der hvor den bunder, eller har i hvert fald har gjort her de sidste par gange, det er over 2. Det vil sige, at den gennemsnitlige svenske aktie ligger mere end 2% over sit eget 50-dages glidende gennemsnit, og har gjort det temmelig længe efterhånden. Det kan man så overveje, hvor længe det kan fortsætte, men indtil videre ser alt stigende ud. Og jeg må sige, det er sjældent, at jeg ser så stor et sammenfald mellem Danmark, Norge og Sverige, hvor både langhås, korthås og FH-indeks er stigende og mere eller mindre vender på samme tid ved alle sammen. Og det gør altså, at jeg tror på noget optur. Det vil være helt fair at diskutere, om opturen den er holdbar, fordi der er godt nok fine tal rundt omkring, sådan når vi ser industrimæssigt og de forskellige overskudstal rundt omkring. Men der er ikke rigtig nogen, der er kommet med en langsigtet holdbar løsning, der fortæller noget som helst om, hvordan hverken EU eller USA skal komme ud af deres gældsproblemer. Og det, der sådan ligger lidt i kortene, det er, at politikerne jo gerne har sparket så meget til væksten, at vi faktisk kan vækste os ud af problemerne. Og ved I hvad? Det er ikke voldsomt sandsynligt, hvis I spørger mig. Det USA er over at skylde noget i stil med 17.000 milliarder dollars væk. Det nærmer sig 100.000 milliarder danske kroner. Og renterne de løber godt nok stærkt. Og hvis vi kigger lidt på situationen, så er USA lige nu, eller det er hele verden jo, i et ekstremt lavrente scenarie. Og det betyder, at landene rundt omkring nationerne heller ikke betaler voldsomt høje renter på deres lån. Ikke engang Italien og Frankrig osv. Selv de lande, der er renten på deres både korte og lidt længere obligationer, er faktisk faldet. Og det, der begynder at ske nu,
det er, at på et eller andet tidspunkt, så vil, og jeg ved, jeg har snakket om det her før, så vil de her nationalbanker, blandt andet Fed, som så godt nok udsatte deres neddrosling af tilbagekøbsprogrammet, men på et eller andet tidspunkt, så forsvinder de her støtteordninger, fordi man simpelthen ikke kan tillade sig at pumpe flere penge ud i systemet. Og så begynder der at være mindre efterspørgsel på obligationer, så falder obligationskursen, og så stiger renten. Og jeg ved ikke, om I kan forestille scenariet, hvis I derhjemme i jeres privatøkonomi skyldte 17.000 milliarder dollars væk. Det kunne også være mindre end det, men i hvert fald, hvis man skylder så mange penge væk, at det er temmelig anstrengt for økonomien, og renten så bare stiger med 0,5-1%. Altså det svarer til nogle af de her folk i Nordsjælland, der har fået købt hus til 5 og 10 millioner på afdragsfrie flekslån, og de har måske fået dem til 3%. Hvis man så skylder 5 millioner væk, og renten bare stiger med 1%, så ryger dine renteudgifter altså lige op med 50.000 om året for hver procentpoint. Prøv at forestille jer at skylde 17.000 milliarder dollars væk, og renten så bare stiger med 0,25%, fordi folk begynder at have lidt mindre tiltro til din økonomi, og begynder at købe lidt færre statsobligationer i dit land, så er det altså noget, der lynhurtigt begynder at gøre ondt, og kan smadre et hvert stigende opsving. Det er ikke for at sidde og være ultra pessimist. Jeg kan bare ikke rigtig se, hvordan de skal arbejde sig ud af det her, for deres BNP skal godt nok stige med rigtig, rigtig mange procent, og erhvervstilliden skal ryge ud igennem loftet, før jeg kan se, at de skulle have løst det her, inden de rammer gældsloftet næste gang, som bliver en gang i januar-februar måned. Det bliver spændende at se, men heldigvis kan vi da både gå long og short, så vi kan også tjene penge på, at markedet falder. Nå, det jeg også lige vil fortælle lidt om i dag, det er jo lidt mere positivt. Det er nemlig vores, eller min lille model, som jeg introducerede for jer. Nemlig den her model, hvor vi gav nogle ganske simple købsignaler og salgssignaler på det danske, svenske og norske marked i large og midcap primært. Og den har jeg jo sådan løbende fulgt, og det vi kan se, det er, at vi pt. Er inde i 9 aktier. Vi kan lige prøve at kigge lidt på dem her. Blandt andet Telenor. Vi kan prøve at se, at Telenor, ifølge de regler, som jeg lavede i en video, gik i købsignal her, da den her den røg i 1. Så ventede vi lige nogle få dage til vores MACD, den røg over 0 her, og var over sin eget stiplet linje, så gik vi ind og købte den, hvis vi lige skal være helt præcis, den 18.9. i kurs 134. Vi kigger lige her. Vi købte den 18.9. her om morgenen i kurs 134. Og siden da, der er det sådan set bare gået en vej. Nu falder vi lidt tilbage i dag, men vi har vores ATR stop loss linje, som ligger her lige omkring 145. Så med mindre aktien den gaber helt vildt ned, så skulle vi være sikret en temmelig stor gevinst her. I kan se nogle af de andre aktier, som ligger i porteføljen lige nu. Vi har Marine Harvest, vi har Leroy Seafood, vi har GN Store Nord, Gensidige, som jo har klaret sig fuldstændig vildt, siden vi købte den. Vi har East Capital, som også er steget temmelig markant. Vi har Carlsberg, som ser flot ud i dag. Auriga, som vi købte ind forleden dag. Atea, og det var det. Det er de 9 aktier, som vi har lige pt. Hvis vi kigger på, hvordan vi har klaret os indtil nu, så har vi altså ved udgangen af sidste uge, og det kan vi lige markere her. Jeg markerer alle fredagene, så vi sådan kan se, hvordan vi klarer os fra uge til uge. Og sidste uge havde vi lavet det, vi kalder 54,55, eller 54,5 R. Og hvis vi prøver at kigge på, hvad det betyder, så for hver R, der tjener og risikerer vi et kvart procentpoint af vores samlede portefølje. Og det vil sige, med lidt gemen hovedregning, så har vi lavet sådan lige omkring, nu skal vi lige for at være helt sikre og få de nøjagtige decimaler med, så har vi lavet 13,6% point indtil nu over de sidste 2 måneder. Det er helt godkendt. Vi kan sige, at den 27.9. der var vi i 53,3 R. Og indtil da, nu her, der har vi altså været i lidt nedtur, og er først lige her i fredags kommet op over igen. Så det vil sige, at vi har haft en nedtur på en 3 uger, men det har slet ikke været dramatisk, og vi har kun været nede med lidt over 2% i samlet drawdown. Så det er ganske, ganske flot i betragtning af, hvad vi har tjent.
Nu skal jeg lige sige, hvis det lyder fuldstændig kinesisk, det jeg siger med R og risiko og alt muligt. Jeg har lavet en video, hvor jeg fortæller en lille smule om det, men jeg skal nok lige lave en video nu her i løbet af forhåbentlig den næste uges tid, hvor jeg fortæller lidt mere om, hvordan man regner de her risikoscenarier ud. Det vi også lige skal se, og som er ganske interessant, det er, at de afsluttede handler, som vi har haft indtil nu, der har vi lavet 42 er, det vil sige lige over 10%, det er, hvad der er puttet på bogen, det er solgt, det er ikke luftige fortjenester, der ligger ude i nogle aktier, der så kan falde en masse. Og det vil sige, der har vi 12 er, det vil sige små 3%, der ligger og enten kan, som i princippet kan forsvinde, hvis alle vores stop loss bliver ramt lynhurtigt. Det vi også kan se, det er, at vi indtil nu har afsluttet 36 handler, og her har de 19 været med profit, det vil sige 52,8%. Kun lidt over halvdelen har været i plus. Og det viser egentlig meget godt, hvordan man skal tænke, når man handler aktier. Fordi vi behøver ikke at ligge i 70 og 80 og 90% af vores handler, som giver plus. Jeg tager det ganske, ganske roligt. Vi kunne i princippet komme ned, at det kun var en 30-40% af handlerne, der gav plus. Det kan være, at vi kommer derned på et tidspunkt, hvis vi får en række tabsgivende handler i træk. Men stadigvæk, selvom vi kun ligger i 30-40%, så kan vi jo, hvis vinderne er store nok, faktisk ligge og lave rigtig, rigtig gode penge. Nogle af de investorer i verden, der tjener aller flest penge, de er ikke engang oppe på 50% i succesrate, men de har nogle systemer og nogle metoder, der gør, at de 40 eller 50%, de så har, der giver gevinst, de giver rigtig, rigtig god gevinst. Og det er jo netop det, hvis I har hørt det her før, der hedder take your losses and let the profits run, eller cut the losses and let the profits run. Så er det jo netop det, vi gør her. Her der lader vi profitten løbe og sikrer os, at vi har en stop-loss-niveau, der følger med op, sådan at vi kommer ikke ud på toppen, men til gengæld så er vi sikre på at komme ud med gevinst, så nogenlunde i hvert fald, medmindre aktien ikke gaber fuldstændig vildt ned. Omvendt, ja, nu har vi jo så ikke lige nogen af dem her, men der er jo flere aktierne, som vi er gået ind i, og måske ud af en eller to dage efter, fordi de med det samme er drønet ned igennem vores stop loss. Så tager vi tabet med det samme og siger, jamen det er bare en del af gamet. Vi ved, vi kan ikke vinde 100%, men kan vi holde os på et sted mellem 40-60% og samtidig have en god gevinst på alle vinderne, så er det også en rigtig, rigtig god forretning. Og jeg kan lige så godt sige, en af grundene til, at jeg ikke får lavet videoer oftere, end jeg gør lige pt, fordi lige nu er det sådan en gang hver tredje, fjerde uge, og jeg vil egentlig godt gøre det lidt oftere, men det er altså, fordi jeg sidder og arbejder kraftigt med en masse andre små systemer. Nu det her, det er jo et meget, meget simpelt system, den her. Jeg arbejder på nogen, der er en anelse mere kompliceret, men som til gengæld viser nogle endnu mere spændende resultater, når jeg sådan sidder og backtester dem. Nogle af dem er på lidt lang sigt, og andre er helt nede på daytrading basis. Daytrading, som jeg er begyndt at gøre en del i, og som ser rigtig, rigtig spændende ud. Der er flere af jer, der har skrevet til mig og spurgt, hvad er det for noget med det daytrading? Og det skal jeg også nok komme ind på, når jeg sådan lige har fået helt præcis styr på de metoder og de teknikker, jeg gerne vil bruge. Men jeg kan sige, at det ser rigtig, rigtig spændende ud, og det er primært i futures, jeg handler, det vil sige, det kan være i det tyske DAX-indeks, eller det kan være i hvede eller guld, eller noget af den stil, hvor jeg er inde og laver nogle meget, meget kortsigtede daytrading-handler, som generelt ser utrolig spændende ud. Men det skal jeg nok fortælle jer meget, meget mere om, når jeg er ved at have fuldstændig greb om metoder og teknikker, så jeg ikke sidder og bilder noget ind, som kun duer på ganske kort sigt. Spændende nok kan vi forresten lige følge Marine Harvest her, som i dag stiger flot opad. Det er altid sket at sidde og have sine aktier åbne. Det kan man blive helt afhængig af, hvis man sidder foran computeren en dag. I hvert fald så længe, at det hele går opad, så er det jo interessant at sidde og følge med. Men det var alt for den her gang. Endelig bliv ved med at skrive e-mails til mig, eller skrive beskeder på Facebook. Jeg regner også med, og det håber jeg, at jeg kan hoppe og køre her i løbet af en uges tid. Der regner jeg med på hjemmesiden markettimer.dk, at jeg begynder at opdatere porteføljen her en gang eller to om ugen. Måske ovenikøbet skrive, hvis der kommer nogle nye handler ind. Det gode ved det her system, det er jo, det er relativt simpelt, så det kræver ikke alt for meget hjernekraft. Det kræver egentlig primært computerkraft, og her bruger jeg jo mit Metastock-program, som mange af jer har
spurgt på, og som jeg ved flere af jer er blevet kunder på nu her, fordi det har nogle rigtig, rigtig gode muligheder for at scanne efter gode aktier. Men bliv endelig ved med at skrive på Facebook og e-mails til mig, hvis I har spørgsmål eller kommentarer til noget af det her, og så kan jeg sagtens lige lave nogle små videoer om det, hvis jeg kan se, det er noget, som mange af jer går og pusler med. Det var alt for nu. Ha' en rigtig god investeringslyst derude.